Hun taler i telefon. Hun taler i telefon. Telefonen er på skrivebordet. Telefonen er på skrivebordet. Kuglepennen er på skrivebordet. Kuglepennen er på skrivebordet. Han skriver med en kuglepen. Han skriver med en kuglepen. Hun skriver et brev. Hun skriver et brev. Han sender brevet. Han sender brevet. Jeg sendte dig en pakke. Jeg sendte dig en pakke. Hun åbner pakken. Hun åbner pakken. Han åbner døren. Han åbner døren. Denne dør er lukket. Denne dør er lukket.